Hej så alle sammen, det er Nuvia, og jeg er klar med noget mere parkour. Og det er noget tid siden, at jeg spillede et parkour-map. Men der var rigtig mange af jer, der godt kunne lide det, så jeg tænkte, at jeg ville spille noget mere af det. Så jeg tænker, at måske vi bare skal gå i gang. Jeg ved ikke. Så, man skal åbenbart være i adventure mode. Eller i creative. Men det er sådan en snake parkour-map her. Det handler sådan set bare om at komme igennem mappet så hurtigt som muligt. Jeg tænker bare, vi gør sådan her. Jeg ved ikke, om vi skal prøve måske bare at sige game mode 0. Sådan her, vi prøver. Vi prøver, og så må vi bare dø, hvis det er. Så dør vi. Da, okay, det er fordi, der er rigtig langt ned. Det gider vi ikke i længden, det her. Det kan jeg ligesom fornemme på det hele. Og vi starter her. Super, super fedt. Så lad os gøre sådan der, og sådan der. Og så er vi i gang. Så lad os prøve og klare os igennem det første stykke her. Det burde være til at overkomme. Wow, hvad laver jeg nu? Det burde være til at overkomme. Det burde ikke være det sværeste lige at få klaret os igennem det første stykke her. Burde vi gerne kunne klare. Hvad fuck laver jeg der? Altså vi skal klare det hele i et hug. Det er lidt planen her. Jeg skulle lige se om man kunne tage et shortcut. Det kunne man ikke. Fint. Nu klarer vi det. Nu gør vi os gode. Hvis man kan sige det sådan. Og vi fik en diamond. Jeg ved ikke hvad vi skulle med den, men den skal vi sikkert bruge, tænker jeg. Til et eller andet finurligt. Jeg ved ikke om vi kan klare det at hoppe bare sådan her. Det kunne vi. Og okay. Det var lige en slippy en den der. Den tager vi os lige om. Sådan her. Og boom. Yes, sådan der. Perfekt. Checkpoint. Og så må vi se. Oj. Snakker om slippy. Det her det er godt nok noget af det mest slippy jeg nogensinde har prøvet. Det er da. Hvad fuck laver jeg? Det er da godt nok lidt belastende det her. Det er bare svært at parkour på sådan noget her. Så gør sådan her. Sådan der. Det er svært og svært. Det er faktisk ikke så slemt igen. Vi skulle hernede åbenbart. Lige for at tage den her. Bum. Sådan der. Og så flyver vi lige op igen. Det tror jeg ikke var helt. Jeg tror godt man kunne have gjort det uden. Men nu gjorde vi det bare på den måde. Så lad os prøve. Bum. Nej. Nej. Vi skulle gerne have fløjet igennem det første stykke her. Men det har vi ikke rigtig ligesom formået, tænker jeg. Tænker jeg heller ikke, I synes. Men nu tror jeg nok, at det skal være fint. Oj, det kunne vi nok godt have gjort. Vi kunne nok godt have double jumpet den der. Så vi gør sådan her. Sådan der. Det var ikke rigtig double. Double jump, men det gik nu godt alligevel. Nej. Jeg tænker altså, vi lige starter den herfra igen. For det var ligesom her, vi var. Så kan vi. Vi kan godt hoppe sådan her. Det er dig, der driller. Okay. Åh, come on, mand. Vi skal klare det her. Så den der var. Gjorde man ikke det? Er der andre veje? Skal vi derop? Ups. Skal vi derop måske? Det kan godt være, vi skal derop. Det skulle vi. Super. Super fedt. Og så tænker jeg faktisk bare, at vi går herop og herop. Og så hopper vi herned. Sådan der. Og hvad er ideen her, hva? Det. Hvad er ideen? Man skal gøre sådan der. Ja. Ja. Det er ikke lige frem fordi at man hopper så højt igen. Det gør man måske næsten. Altså jeg er 1,9 lige nu. Og det her map det er vist lavet til 1,8. Men jeg tænker da at det stadig virker på samme måde. Men det kan da godt være at jeg lige skal ind og tjekke det. Fordi det her det. Jeg vil da gå ud fra at det var den måde her man skal gøre det på. Men det virker ikke rigtigt. 2 sekunder. Godt. Nu er jeg altså tilbage i 1,8. Og det virkede med det samme. Jeg ved ikke om de har lavet noget om i de der slime blocks der. Men det virkede sgu fint der. Og der kommer også de der titles ting op nu. Stage 3. Okay. Så tænker jeg lige på noget her måske. Den nemmeste måde måske at gøre det her. Game mode 0. Sådan der. 0. Bum. Hej. Så dør vi lige. Vi har ikke klaret de 2 første levels. Men jeg vil gerne lige se hvad den så gør her. Om den sætter ind i creative stadigvæk. 2 sekunder. Nu. Hvad sker der?
Nå ja, det er fordi jeg er i game mode det der. Nå, lige meget. Vi leger den bare i game mode 1, så det er fint. Men det er bare fordi jeg tror man skal bruge sit, men jeg tror man skal head jumpe her. Og det kan man ikke rigtig ellers, så jeg skal lige finde ud af, om man kan gøre noget andet. Man kan faktisk kun klare det her, hvis man er i game mode 0, tror jeg. Vi prøver lige. Game mode. Mode 0. Sådan der. God damn it. Vi prøver lige at klare den her game mode. No. Det tror jeg faktisk, vi prøver. Det bliver rimelig meget med alle de her døde her. Vi kan se, at der er sådan rimelig mange levels. Men det burde være overkommeligt, faktisk. Det burde være til at overkomme. Okay. Jeg bliver træt. Jeg bliver træt. Jeg bliver træt. Jeg bliver træt. Jeg har stadig et stykke is. Det... Nu bliver allerede det her, ikke? Det er allerede lidt for sygt til mig. Sådan her. Og... Okay, man kan godt, men jeg tror faktisk godt, man kan headjump den her. Skal lige se. Ja. Det er fint. Fint. Sådan her. Og hvor skal vi hen? Vi skal nok... Jeg tænker, vi skal derover. Og skal vi nok hoppe sådan der. Ja. Og videre. Lækkert. Det var ikke så svært. Hov. Ja, det var det der så. Det var ikke så svært, da vi endelig, når det kom til stykket. Vi skulle bare lige have styr på de forskellige ting. Og det skal man altså spille i 1,8 det her. Men det er et meget sjovt map, så jeg vil, så det er i hvert fald det værd lige at nedgradere en gang. Det tager jo heller ikke meget længere end 2 sekunder at gøre det. Men det vil jeg i hvert fald anbefale. Og jeg skal se, om jeg kan huske at putte et download link i beskrivelsen til mappet. Hvis I rigtig gerne vil spille det. Hvis ikke, så må I, hvis I, wow, oh. Hvis I ikke, hvis det ikke står i beskrivelsen, så må jeg meget gerne lige skrive det, fordi så er det fordi jeg har glemt det. Det har jeg det med at gøre. Det ved jeg ikke om I har lagt mærke til, men det har det med. For satan mand, det her, det er da pisse irriterende. Man skal, wow, hold op, der fløj jeg. Halløj, væk fra den her verden. Øj, hvor er det dårligt det der. Bum, sådan der. Og sådan der. Og videre sådan der. Og så skal vi lige double jump den her, tror jeg. Så vi skal hop. Nej, ikke sådan der. Vi tager den altså lige herfra igen, fordi det der, det var bare dumt af mig. Kan vi tage den sådan her? Det tror jeg faktisk godt, vi kan. Det kan godt være, vi kan. Jeg ved det ikke. Vi kan godt lige prøve at gøre sådan her. Nej, det, man kan ikke bare holde den inde. Det skal være sådan en double jump. Og det er det, vi prøver nu, sådan der. Boom, yes. Sådan der, og videre over, og videre over, og op. Og nu går det stærkt. Nu går det kraftedeme stærkt. Oj, shit, man. Vi starter lige herfra igen. Wow. Rulle. Tag den lidt nærmere. Boom, herop, og så var det her. Sådan der. Boom, nemt. Knap så nemt hop lige der. Vi gør lige sådan her. Bum, sådan der. Yes. Og sådan her. Og så er vi fanget. Det var ikke rigtigt. Hell snakes. Wow. Jeg synes altså, jeg glider lidt rundt i dag. Jeg er også lidt ude af parkourform, men det skal sgu nok gå det hele alligevel. Vi skal rundt om det, tror jeg. Skal vi det? Ellers skal vi op her. Det kan også være. Vi skal op her, og så skal vi, det er jo også et sindssygt godt spørgsmål. Prøv at gå ned her, gå her, her, er det rigtigt? Er jeg tilbage, hvor jeg var lige før? Det var jeg, det er jeg, sådan der, way, sådan der, okay, nu kører det, bum, nej. Men det gode er, at vi kan nemt komme tilbage igen. Ja, nemt og nemt, det er ikke verdens nemmeste hop, det der. Men vi burde godt kunne klare det igen, på et eller andet tidspunkt. Godt ved, at det ikke bliver i dag, vi klarer det. Nej. Ikke lige frem i... sådan der. Allerbedste parkourform. Over her. Og jeg tror også, det er meningen, man skal spille det her i... det ved jeg selvfølgelig ikke. I normal mode. Men den satte mig i creative, så... Lad os nu bare blive her. Det er også fint, at man ikke hele tiden ryger...
man ikke hele tiden skal hele vejen ned og dø og sådan noget. Det er pisse irriterende. Men jeg kan faktisk rigtig godt lide, det er første gang jeg spiller de her sådan Snake map her, men jeg kan rigtig godt lide at se folk spille dem. Og jeg synes de ser rigtig interessant ud, så hvis I gerne vil have at spille mere sådan noget her på kurs, så må I heller end gerne sige det. Men jeg synes faktisk det her, det er utroligt sjovt. Og den var ikke så svær igen. Det var måske så alligevel. Er den her svær? Den er ikke svær, vel? Jeg er altså gået lidt væk fra at få de der diamonds der. De synes de var lidt uoverflødige. Men som sagt, hvis I godt kunne tænke jer at se mere af de her Snake på kurs her, så må I meget gerne sige til, fordi jeg synes faktisk det er meget underholdende. Det er meget sjovt det der med, at man også lige, der er sådan lidt hvad hedder det, ikke puslespil, labyrint i det. Samtidig med, det her det er mærkeligt. Jeg tror ikke at jeg er gået den rigtige vej. Jo, det var jeg, jeg skal bare den her vej, sådan der. Og så skal jeg derop på den halve blok der. Den eneste halve blok der, det er lidt mærkeligt. Men det er da et fint del element til. Det er pisse irriterende det her, man hele tiden skal ryge op. Men den kunne godt lige ligesom i 15 sekunder mappet, der skulle man ikke falde hele vejen ned. Der skulle man bare falde en lille smule ned. Så havde den ligesom fundet ud af at man var død. Det var ikke der var ikke nogen vej tilbage der. Det vidste mappet godt. Så den havde altså sat os til at dø lidt før man nåede hele vejen ned i void. Det var lækkert. Men det kan godt være at jeg ikke lige gik så meget efter diamanterne, men det gjorde jeg altså lige der alligevel. Sådan her. Og bum bum bum, hvor skal vi hen? Hvor skal vi hen? Jeg tror vi skal den her vej. Hold op. Undskyld. Hopper lige her tilbage. Lad os lige, hold da kæft, mand. Lad os lige prøve forfra igen. Sådan her, kom så. Done. Skal bare lige tage den, bare lige en god undskyld. Sådan her, og sådan her, jeg tror altså, jeg tager den sikre her. Lige og hopper sådan her rundt. Og op her, kan vi godt lige tage. Og her, og her, kom så. Op her. Nej. Det sker ikke. Det sker ikke. Det skete ikke. Der var ingen, der så det. Det var der så nogen, der så det her. Højst sandsynligt. Jeg ved ikke, så I det? Jeg så det ikke. Lad os prøve noget andet. Prøv at gøre sådan her. Det tror jeg måske er vejen frem. Jeg ved det ikke. Jeg ved det endnu ikke. Nej. Det er ikke vejen frem. Men det er det. Jeg tror, jeg har fundet nu. Jeg tror, jeg har fundet vejen frem. Jeg tror jeg har fundet ud af, hvad det er, vi går galt. Nej, det har jeg ikke. Det har jeg ikke. Jeg kan heller ikke finde ud af at svæve. Jeg kan ikke finde ud af at lande på de der. Sådan der. Jeg tror faktisk bare, det er at gøre sådan. Ja, det er det. Det er det. Vi skal derover. Den kan vi godt klare nu. Kom så. Sådan. Pis. Had iron bars. Det er pis irriterende. Og glas. Og fences. Jeg havde alt. Havde alt parkour. Ej, det gør jeg ikke. Jeg synes, det er hyggeligt. Men man bliver også nogle gange lidt sur, og så er det ikke så hyggeligt. Og det der, det er specielt ikke hyggeligt, faktisk. Det er faktisk meget ikke hyggeligt. Jeg er begyndt at flyve. Det er også pisse irriterende ved at spille game mode, det er, at man bare begynder at flyve nogle gange, hvis man lige kommer til at trykke lidt for hurtigt. Så skal man lige tænke sig lidt om. En gang imellem bare slappe lidt af. Måske tage sig lidt bedre tid. Men det der hop der, det virker da næsten umuligt. Jeg skulle bare lade være med at gå til siden der, så havde jeg klaret den. Jeg ved ikke, hvorfor jeg gik til siden. Sådan der. Kom så. Bum, bum. Nej da. Kom så. Her. Nå. Over. Jeg skal bare ramme den der, så er jeg over på den anden side, mand. Ikke så svært. Hop. Pis. Fik også lige taget lidt af momentumet af der, da jeg sådan slap speederen lidt, kan man sige. Sprintknappen slap jeg. Kan man det der overhovedet? Er det muligt? Er det muligt? Jeg ved det ikke. Der er måske en grund til, at de har lavet den her. Måske ikke. Måske ikke. Jeg kan se det næste, der kommer. Det er et helvede. Nej. Det har jeg aldrig prøvet før, det næste, der kommer. Men det skal da nok blive interessant. Hvad fuck sker der, mand? Kom så. Nu er det nu. Nu gider vi ikke mere. Kom. Bum. Bum. Nej, vent lige en gang. Stop en hel. Gør sådan her. Er det her hop overhovedet muligt? Jeg ved ikke, om det er muligt.
Jeg ved ikke, om det er muligt. Det er skippet. Jeg magter det ikke. Okay. Hvad fuck skal der ske? Jeg fatter ikke en skid lige nu. Use buttons as guide. Sådan der. Hvad? Hvad fuck? Det forstår jeg ikke en skid af. Ja. Der skal man ned. Sådan der. Hen. Frem. Skal man... op? Hvad? Skal man op? Jeg ved det ikke. Hæng i det. Skal man op på den her? Det tror jeg. Så skal man... kan jeg hoppe? Kan jeg hoppe rimelig frit? Sådan her. Op på den her? Ja. Op på den her? Ja. Op på den her? Op på den her? Op på den her? Nej. Ikke op på den. Okay. Vi skal hen til en knap mere. Okay. Kan vi hoppe... hvad kan vi? Kan vi hoppe... hallo? Kan vi hoppe lige over? Kan vi bare hoppe, gøre sådan der? Nej, det kan vi ikke. Hvorfor kan vi ikke det? Men det skal vi lige finde ud af. Hvorfor kan vi ikke det? Hvad for en knap var vi på? Jeg tror, vi var på den her. Vi var på den her. Hvad fuck skal der ske? Jeg fatter ingenting af det her. Ah, det er smart det her. Og så forsvinder de langsomt. Åh. Oh, okay, den bruger jeg altså lige, fordi det her det der pisse irriterende. Det hjælper ikke så meget. Jeg kan ikke finde ud af det alligevel. Det her det er også bare, det er nærmest mere irriterende. Det er nærmest mere frustrerende det her. Nu prøver jeg dem altså bare sådan her. Fint. Sådan her, op her. Og vi skal herover. Vi skal have brugt et tilløb, tror jeg. Skal vi derop? Jeg ved ikke, om vi skal derop. Jeg tror måske ikke, vi skal derop. Skal vi derop? Vi skal derop. Jeg er ramt. Jeg er kommet op. Lad os sige det. Det er jo nogle fuldstændig vanvittige hop. Det kan jeg da ikke. Det kan jeg da ikke, det der. Hvad kan jeg herfra? Kan jeg hoppe? Det er jo ikke rigtigt, det her. Det er jo ikke muligt. Sådan her måske. Øj, det kunne man. Okay. Fint, så var den ikke så svær alligevel. Godt nok. Super. Fuck it. Det var lort. Gider det ikke. Og hvad sker der for den her? Åh, mand. Hvad sker der nu? Hvad skal vi nu? Hvad skal vi nu? Skal vi måske sådan her? Nej, det skal vi ikke i hvert fald. Det er da helt sikkert. Fucking lorteslange. Hvad går det her ud på? Jeg forstår det ikke. Jeg fatter ikke en skid. Jeg fatter ikke en skid. Jeg fatter ikke en skid af, hvordan jeg skal komme under her. Det kan man ikke. Man kan ikke. Det er umuligt. Det er umuligt. Det er umuligt. Det er umuligt. Det er jeg fuldstændig glad med, hvad alle siger her. Det er umuligt. Der er ikke en anden vej, er der? Det tror jeg ikke. Jeg tror ikke, der er en anden vej. Lad os lige kigge på det lidt på afstand. Ja. Sådan her. Ikke? Okay, lad os se. Vi kan ramme præcis hjørnet. Det er ikke præcis hjørnet. Sådan her. Det giver altså ikke nogen mening, det her. Jeg bliver altså lige nødt til at prøve noget. Det er umuligt. Det er fysisk umuligt. Det er lige testet. Det er umuligt. Du kan ikke lave det der hoppe der. Kan måske her, det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, hvordan du skal gøre det der. Oh, nej. Nej, det, jeg ved det ikke. Jeg har ingen idé om, hvordan du skal gøre det hoppe. Det er umuligt. Det er umuligt, det hoppe her. Det kan man jo ikke. Nu kan man. Man kunne ikke før. Det er fuldstændig ligegyldigt, hvad I siger. Ja, det kunne man ikke. For det var den her vej, man skulle gå. Det kan jeg se.
Sådan her. Nu er den jo, og nu er den jo easy peasy lemon squeezy. Så det er jo ikke... Sådan der. Det er fint. Man kunne ikke det andet. Det er fuldstændig ligeglad. Der er jeg altså careless. Der må jeg smadre nogle bloks, hvis det er det, der skal til. For at vi kommer igennem det her lort. Og det er faktisk den sidste. The end er selvfølgelig... Det sidste. Forhåbentlig... Okay, alle så jeg klarede den der. Jeg fløj bare lige pludselig. Det er ikke mit problem. Det er fucking ikke mit problem, mand. Jeg er blevet skør af det her. Ah, jeg tror måske jeg bare skulle gå ned her. Sådan her. Og så hoppe rundt om sådan der. Det kan man ikke. Det kan ikke. Jeg må stoppe med at sige, det kan man ikke. Man skal tro på, at man kan. Men hvis noget er umuligt, så er det fandme svært at tro på det nogle gange. Intet er muligt, mand. Ja. Ja. Nej, to sekunder. Den. Det var det ingen af jer, der så. Jeg faldt lige hurtigt ned. Men det er fint. Det er fint. Vi klarer den. Vi klarer. Hvad fuck sker der, mand? Vi klarer den nok. Vi gør sådan her nemlig. Og så gør vi sådan her. Og så gør vi... Ikke sådan i hvert fald. Så gør vi... Sådan her. Kom så. Og... Fint, den er klaret. Jeg vil sige tusind tak, fordi I så med. Det var et kort lille map. Jeg har ikke rigtig styr på tiden faktisk, på grund af det, der skete i starten og sådan noget. Men det blev ikke så langt. Men hvis I godt kunne tænke jer at se mere på kurs, så smid det et like og skriv det gerne i kommentarerne. Og indtil næste gang, så ses vi. I må have det fantastisk. Hej hej.